De største udfordringer for fremtidens succesfulde borgere, det er jo, kan man sige, at vi i dag lever i et utroligt komplekst samfund. Et samfund, som består af en hel masse delelementer. Det er jo slet ikke på samme måde, som det var i gamle, enkelt og overskueligt. Et samfund og en virkelighed, der er dynamisk, ændrer sig hele tiden. Det vil sige, at man skal kunne tilpasse sig, og man skal hele tiden kunne søge at overskue de her komplekse strukturer. Så det er dynamisk, det er komplekst. Det kan være vanskeligt at overskue, og det gælder i enhver sammenhæng for borgeren i det fremtidige samfund. Fremtidens succesfulde borgere skal selvfølgelig grundlæggende kunne betjene de værktøjer, vi nu har for at kunne agere, det vil sige internet og netstruktur og hvad pokker vi har, alle de der ting, jeg sagde. Fremtidens borgere skal være forandringsparat, skal kunne arbejde ind i teams, i projektstrukturer, være innovativ, fordi nu er det altså ikke andre, der finder på tingene for os. Det er os, der skal finde på de her ting og kunne agere og finde sig til rette i de der konstant skiftende teamstrukturer.